hvad er det egentlig, at coaching det kan? Dengang, hvor jeg selv startede coachingforløb, nu er jeg jo uddannet skuespiller, så da jeg startede coachingforløb, der var det hos ham, der ejer det danske filmskuespillerakademi i København. Og det var med henblik på at finde ud af, hvad kan jeg gøre for at få flere roller? Hvad kan jeg gøre for at komme dybere ind i branchen? Hvad kan jeg gøre for at blive den bedste skuespiller? Og der, hvor jeg ligesom blev taget med bukserne ned, der var det simpelthen fordi, jeg fandt ud af, at for at være den bedste skuespiller, der skal jeg selvfølgelig være den bedste udgave af mig. Det, jeg ikke havde tænkt over, det var alt det her med at finde ud af, jamen, at vide, hvad jeg er værd, og stå ved mig selv, og tro på mig selv, og vide, at jeg ikke er som alle andre, og jeg skal ikke være ligesom alle andre, og det skal du heller ikke. Og tro på sig selv, og tro på, at man er unik, og lære sig selv at kende, lære sig selv omkring de gode sider, omkring de skæve sider, omkring ens humor, omkring, at det er helt okay at være den, du er, og det er helt okay, at du udvikler dig, og du tror på dig selv. Så fuck janteloven. Man skal tro på sig selv. Og det, der ligesom gjorde forskellen for mig, en af dem, for jeg fik rigtig meget med på det forløb, men en af de ting, der gjorde forskellen, det var at vide, at det kun er 5, nogen vil sige 3, mellem 3 og 5%, som faktisk lever det liv, som de ønsker sig. Det æder mig med vanvittigt og meget hjerteskærende at tænke over, at de fleste, som lever deres liv, de lever det faktisk ikke efter, hvad de gerne vil, og de lever det ikke autentisk. Det, der gjorde forskellen for mig, det var at tænke på, om jeg lever efter min hjertelinje. Så nu vil jeg lige demonstrere det for dig. Hvis du tænker over, at du har et hjerte her, det er dig, det er dit liv, det er alt det, som du rigtig gerne vil, det ligger herinde for. Det her, det er din hjertelinje til at nå op til alt det, som du rigtig gerne vil have i dit liv. De fleste mennesker, det vil sige 95% mennesker, måske flere, de lever sådan her. De går lidt efter det, de gerne vil, og så alligevel ikke, fordi så tør de ikke, og så tænker de på, hvad alle mulige andre tænker. Hov, så sluttede livet. Det, som jeg rigtig gerne vil motivere og inspirere andre mennesker til, ligesom jeg selv går efter, så er det at gå efter det, som du gerne vil. Nå op til dit hjerte. Nå op til det, som du føler i dit hjerte er rigtigt for dig. Og være autentisk og være dig og tro på dig selv og vide, at du ikke skal være ligesom alle mulige andre. Og ved, at for at du ligesom kan være den bedste udgave af dig i alle, altså i dit job, som mor, som veninde, som hvad du nu end er, så skal du være den bedste udgave af dig, og du skal elske dig for den, du er. Så du ligesom i stedet for at lave alle de her svingende veje her, som ikke fører dig op til det, du egentlig gerne vil, at du så laver den her, fordi der vil komme udsving, det kaldes livet, men du er nødt til og følge den sådan, så du kan nå herop, så du ikke som 95-årig sidder i din gyngestol, eller måske yngre, sidder i din gyngestol og tænker, jeg ville ønske, at jeg havde levet autentisk, jeg ville ønske, at jeg havde gået efter det, som jeg drømmer om. Gør dig selv for... Jeg skulle lige til at lave rigtig grimt bandeord, men gør dig selv den tjeneste, og gå efter det, du gerne vil, og eller få nogen til at hjælpe dig, hvis du ikke ved, hvad du skal gøre. Tro på dig selv. Jeg ved, der sidder så mange af jer derude, der ikke tror på, at I er gode nok, I føler, at jeg ikke elskede. Og der er så mange fantastiske ting, der venter på jer derude, hvis det er, at I tør at tro på det, og I tør at gribe ud efter nogen, der kan hjælpe jer. Når du for eksempel skal vælge en coach, så gør det efter, hvem du føler, der ligesom også har gennemgået noget af det samme, som du har. Der måske har været på noget, altså vi har forskellige liv alle sammen, heldigvis, men nogen, som kan relatere til din situation. Altså, jeg har levet med dårlig selvværd, jeg har haft spiseforstyrrelse, jeg har mange ting, jeg har også haft stress. Der er rigtig mange ting, som jeg har, så dengang, så, da jeg søgte hjælp hos en coach og har været ved en stresspsykolog, der var det rigtig rart for mig, at der var nogen, der havde gennemlevet det samme, og nogen, som kunne inspirere mig. Så tag action på dit liv og tag ansvar for dit liv. Vær en af de fem, som lever deres liv autentisk og efter det, som de gerne vil.